Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. I dag skal vi sy en bluse, og det er en bluse, hvor alle kan være med. Det er også for nybegyndere. Og jeg har fundet mønstret i det her blad, der hedder Fibermut. Det er faktisk et hollandsk blad, men de har lavet nogle smarte tiltag, så man nemt kan følge syvejledningen, selvom man hverken kan engelsk eller hollandsk. Og det her, det er det nummer, som hedder nummer 12, og jeg har valgt at skal sy den bluse, der hedder Alice. De navngiver deres mønstre med navne, og det her det er altså Alice. Og i bladet der er modellen altid vist i forskellige udgaver. Den her kan vendes både med V-halsen på ryggen eller foran, og tit er modellen også vist i forskellige, på forskellige størrelser. I bladet her, der er der også en rigtig fin syvejledning. Og det er simpelthen en tegnet syvejledning, så her har man ikke problemer med noget tekst, man ikke forstår, fordi hver enkelt proces er tegnet. Det hele understøttes af, at man kan gå ind på Fibermut og logge sig ind. Det kræver et login med en e-mail og et password. Det koster ikke noget at være logget ind. Og på Fibermut, når man har et login, så kan man så hente Alice her, og så har jeg hele syvejledningen her på iPad'en også. Stofoplægninger, sømmerum. Det hele er tydeligt fortalt i et billedsprog, så ikke man skal bøvle med de forskellige tekster i sproget. Så det er rigtig godt understøt af information til, hvordan du syr. Men skulle vi ikke tage at sy den, mens I kigger på? Jeg har tegnet mit mønster op her efter bladet. Her har jeg tegnet en medium, og følger de sømmerum, der står i bladet her, har jeg klippet mit mønster ud. Forstyk og bagstyk, hovsa, snuller og ærmer har jeg klippet i denne her strikket kvalitet. Det her er sådan en kraftig flis-strik med et rigtig fedt udtryk med de her tern. Så er der belægning i halsen. Den har jeg valgt at klippe i et Liberty-stof, og jeg har forberedt den med at stryge H200 fliseline på, så jeg har en god fast belægning, men i noget tyndere stof, for ikke det bliver for voldsomt her i halskanten. Og har du brug for at se en video om, hvordan man stryger fliseline på, så finder du også den på vores YouTube-kanal. Så har jeg klippet ribber. En ribkant til forneden. Den er faktisk syet med sidesømme, fordi der er fason i sidesømmen. Det giver en ekstra god pasform. Og selvfølgelig til ærmerne også. Så lad os prøve at få det syet sammen. Det første, vi starter med, det er lige at sy de små skuldersømme i belægningen. Så jeg har V-udskæringen her, og så lægger jeg kalder det nakkebelægning, for jeg synes, at jeg vil have min V-udskæring foran mest. Så det, vi kalder alt med den runde for det bagpå, og V foran. Og lægger dem her ret mod ret, og skal sy det lille sømmerum, som jo er en lille skuldersøm. Jeg har trådet min maskine med en 80'er nål, og jeg har en almindelig god Gütermann polyester sytråd i. Og jeg syr med 2,5 mm stænglængde. Og her har jeg sådan en maskine, som er så sød at hæfte for mig, men ellers er det jo i hvert fald vigtigt at få hæftet i start og slut her. Og det er altså de her to små korte sømme op på belægningen. Og grunden til, at jeg syr de her sømme, så jeg kan presse sømmerummene fra hinanden, det er, fordi det er et ret fyldigt stof, vi syr selve blusen i, så vi skal have noget, der ikke kommer til at fylde for meget her. Så jeg bruger lige min sømmerulle, så jeg ikke behøver at skal hen til strygeren lige nu, til at lige at presse min sømme ud. Og det kan sømmerullen sagtens klare i det her stof, simpelthen lige at lave sømmen flad. Hvis vi kan få dem fra hinanden. Sådan her. Og så har vi altså nogle fine, flade sømme. Så skal vi lige en tur over til overlockeren, hvis man har sådan en. Og ellers er det nu, at man skal have zigzaggen frem for lige at kantlokke sin belægning rundt.
Så har vi belægningen syet sammen her, og jeg vil så lige have en kantlok i den yderste kant herude. Og en kantlok er jo bare ligesom en zigzag, så det kan sagtens være en zigzag på symaskinen også. Her har jeg en almindelig firetrådet overlock, og jeg har en stænglængde på omkring 2,5, fordi det ikke er så kraftigt et stof her. Og de nåle, der sidder i, er tilsvarende dem, jeg har på symaskinen, altså 80'er nåle. Og jeg kører simpelthen hele vejen rundt i kanten, så jeg får overlocket tæt ind til kanten og får en fin afslutning på belægningen. Så går jeg videre, mens jeg sidder her ved overlockeren til at skal sy blusen sammen på skulderen. Så jeg lægger dem her ret mod ret. Og jeg samler igen lige mine skuldersøm her med et par klipse, så jeg har styr på dem. Og nu kommer jeg så over i det her lidt fyldige stof, så jeg sætter lige min stænglængde op på 3,5 mm. Her skal vi altså have lidt mere stænglængde, så vi ved, at vi kommer fremad. Så det er altså de to skuldersømme, der bliver syet, også stadigvæk med en centimeter sømmerum. De her sømme bliver altså syet sammen i et hug, så her har vi ikke muligheden for at presse sømmene fra hinanden, men får en rigtig fin søm her ude på skuldersømmen. Så har jeg syet skuldersømmene her på blusen, og nu har jeg lyst til at sy belægningen på. Og jeg skal lige sige, det er ikke sikkert, at jeg lige følger deres syvejledning slavisk. Nu ser jeg den måde, jeg vil sy det sammen på. Der er heldigvis ingen facitlister i at sy. Belægningen skal på. Og det vil sige, at jeg har retten ud af her på blusen, og så lægger jeg belægningen ret mod ret. Sådan her. Så jeg har ret siden af blusen og ret siden af belægningen. Og så med min klip, så får jeg lige samling på mine punkter, og det er skuldersømmene. Her i hver side. Og det er jo vigtigt, at jeg bevarer min søm flækket her, for at den fylder så lidt som muligt. Og så hernede i spidsen skal vi også have en klips på. Og har man lyst, kan man sagtens putte mange flere klips på hele vejen rundt. Men det er en god idé at sy belægningen på nu, når vi har et fladt stykke at arbejde med. Jeg kan få stoffet foldet helt ud her. Og jeg kører det ind i maskinen her. Og så starter jeg her ved min skuldersøm og skal køre rundt i rundingen her. Og jeg kan godt lide de der sømmerum, de vender den rigtige vej. Så mit sømmerum på blusen peger jeg ind mod V-udskæringen, og mit sømmerum på belægningen er presset til hver side her. Og så skal vi sy med en centimeter sømmerum hele vejen rundt i halsen her. Og jeg har altså belægningen øverst. Belægningen er det faste stof, og det er det, der er fliseline på. Så der er jeg sikker på at have noget, der er formfast. Det andet her kan jo give sig i rundinger og sådan noget, så det er vigtigt, det ligger nederst ned mod transportøren. Har I en maskine med overtransportør, er det også vigtigt at have den slået til, fordi vi arbejder i de her forskellige materialer. Så er jeg på vej ned mod spidsen, og jeg har markeret det punkt, hvor jeg skal vende med nålen. Jeg har altså en centimeter sømmerum, der kører ned her og ned her, og det har jeg tegnet op med min hvide markeringspen. Så lige her i prikken skal jeg vende med nålen nede. Og så stopper jeg med nålen nede. Og drejer. Og der er det altså vigtigt, at man ikke sådan fortryder et sting eller noget. Det skal være et vinkelret sting, vi får vendt i her. Og så op til, hvor vi startede her på skuldersømmen. Så
så har vi en fin spids her, og inden vi skal arbejde videre, så skal jeg have klippet et hak, og jeg skal helt ned tæt på det sidste sting hernede. Og det er lidt med is i maven, man klipper, men vi skal altså helt herned, og der er det altså godt at have en saks, man kan stole på. Sådan her, så jeg kan vride ud i stoffet og få en pæn spids. Nu skal jeg have lavet en stay stitch eller en holdestikning for ligesom at holde min belægning over. Og jeg har foldet belægningen over hen over sømmerummet. Og så kører jeg en kantstikning her rundt i kanten på belægningen. Og jeg starter hernede i spidsen, for jeg kan alligevel ikke vende rundt i spidsen. Det er altså en stikning, som er helt smal og kører på belægningsdelen. Og det giver mig en rigtig god kant at vende belægningen rundt bagefter. Og så kommer jeg nu rundt her og skal afslutte. Og kommer bare så tæt ned på spidsen, jeg kan komme. Det gør ikke noget, der ikke er en stay stitch helt ned i det sidste sting her. Det er ikke en synlig stikning. Det er kun for at hjælpe til at give en god kant at folde omkring. Så nu har jeg altså stay stitchen her. Og så er det nu, at jeg skal have klippet mit sømmerum ned. For de her sømmerum, det fylder ret meget, og især i de her rundinger. Så jeg klipper mit sømmerum cirka ned til det halve. Hele vejen rundt i kanten her. Så har jeg fået klippet sømmerummet ned til cirka halv bredde. Og nu skal jeg så lave min pyntestikning ude på forsiden. Så igen trækker jeg ind her til min skuldersøm. Og så skal jeg så have belægningen gemt om på vrangsiden her. Her sætter jeg lige min stinglængde op til 3,5. Det her er noget porøs stof at sy i, så jeg vil sikre mig en god stinglængde, så symaskinen kommer godt fremad. Og så kører jeg sådan cirka en 5 mm bredde stikning. Jeg har sådan en god kant på min trykfod her. Jeg lige følger rundt i kanten. En start tråd vi lige vil have væk, sådan der. Og så simpelthen hele vejen rundt, til vi kommer om til skuldersømmen igen. Så er vi klar til at skal sætte ærmer på. Og i og med det her en bluse, man sådan kan endevende, så er der faktisk ikke noget for- og bagærme på denne her model. Men vi har en markering heroppe i toppen til vores skulder. Og der er faktisk også markeringer til for- og bagstykke, men de kommer så ikke så nøje. Jeg lægger ærmet ind under, fordi jeg altid syr med ærmet nederst. Og så lige en klips i til at starte med her. Sådan. Og så har jeg min skuldersøm, som jeg skal markere ud for mit hak på mit ærme. Og så har jeg afslutningen af ærmesømmen. Sådan her. Og det er selvfølgelig bare at fylde på med det antal klemmer, man synes, man har brug for. Men jeg syr altid med ærmet nederst ned mod transportøren. Og her bruger jeg igen overlockeren til at sy mit ærme sammen med for- og bagstykke. Så fik jeg begge ærmer syet på, og nu er jeg klar til at sy min ærme sidesøm. Og dem samler jeg også lige med nogle clips. Startende hernede ved håndledet. Og jeg har en søm her under armen, der skal mødes. Og har også nogle tern, jeg gerne vil have til at passe her. Sådan her. Også på overlockeren syr jeg nu de her to ærmesidesømme. Så fik jeg syet min ærmesidesømme. Og nu er jeg klar til at få syet mine ribber, som skal syes på i ærmerne og forneden i blusen. Så til forneden i blusen, der er ribben altså klippet i to stykker. Og det er simpelthen fordi, den har noget facon i sidesømmen. Hvis vi ser den her, så kan I se, at den buer her. Og det giver altså en fin facon i ribben, at den har det i hver side. Så jeg syr de to sømme her, og det samme gør jeg med ærmerne, der er der bare én søm, så ribberne er klar. Så har jeg overlocket min ribsøm sammen, og for ikke at få en klumpet søm, hvor de to sømmerum skal ligge oven på hinanden, så klipper jeg min rib
ind her, og jeg klipper ind uden at klippe nåletråden over, fordi så vil min søm gå i stykker. Så jeg folder den her på halvvejen, og så bruger jeg min saks, og igen har jeg en saks, jeg kan stole på, og bryder ligesom ind imellem stingene på overlocken, og så klipper jeg ind sådan, men jeg klippede ikke den yderste nåletråd over. Og nu har jeg så muligheden for, at jeg kan tviste min sømmerum. Så når jeg folder ribben sammen her, så får jeg sømmerummet til at ligge til hver sin side. Og det gør jeg også hele vejen op her. Og på den måde kommer sømmerummet kun til at fylde det halve i ribkanten. Så jeg får ikke sådan en klumpet kant her i sammensyningerne. Nu skal vi have samlet ribben på vores bluse. Så har jeg min rib liggende klar her. Jeg har min sidesømme. Jeg har klippet et hak for midt for og midt bag på blusen. Og jeg har min sidesømme i ribben. Og jeg har klippet et hak midt for og midt bag. Så det er de fire punkter, jeg går ud fra. Og så lægger jeg ribben inde i blusen. Og så sætter jeg min clips, hvor jeg har min hak. Og når jeg skal sy ribben på, så syr jeg med blusestoffet nederst, ned mod transportøren. Altid det, der er mest stof af, skal ned mod transportøren. Og her skal jeg jo strække ribben ud, så det her skal ned mod transportøren på symaskinen eller overlockeren. Klipsene er altså nemme at bruge, fordi de gaber godt over stoffet, uanset hvad kvalitet man har fat i, om det er tyndt eller tykt. Men findes for øvrigt i flere størrelser. Der er mini kloverklips, og der er denne her kloverklips, og så har vi en, der hedder jumbo, hvis man har fat i nogle kraftige ting. Sådan her, så har jeg altså styr på fire punkter, og så skal jeg en tur over til overlockeren og sy ribberne på. Og altså stoffet nederst, det der er mest af, og ribben øverst. Og så kører vi hele turen rundt her. Og jeg har min markering her, og jeg tager sådan lige fat halvvejs imellem og strækker ud. Der er nogle gange lidt tykke udfordringer, og så er det, at man ikke bare skal drøne afsted. Så skal man lige vise overlockeren lidt respekt, og så kommer man fint igennem sømmen. Så har vi ærmerne her, og det er helt samme procedure med ærmeribberne. Jeg har klippet det lille hak her halvvejs, så jeg kan få tvistet mine sømmerum. Og vender dem her, så jeg har retten ud af på ribben. Og så ribben ind i ærmet, sammensyning på sammensyning, hak på hak. To steder har jeg at holde styr på her. Sådan der. Og igen sørger jeg for at have blusestoffet ned mod transportøren, fordi jeg har meget blusestof, jeg skal holde til en lille rib, og det hjælper transportøren mig med, når det er det, der ligger nederst. Så fik jeg ribberne syet rundt her, strukket godt ud til stoffet, og så har vi faktisk en bluse, der hænger sammen. Spændende at se resultatet, når vi får den vendt ud på ret siden. Så. Så fik vi lavet en bluse med belægninger og med ribkanter efter Fibermood nummer 12 her, Alice, som faktisk er rimelig enkel at lave. Rigtig god fornøjelse til jer.